Jeg skal lige have filmet. Hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Ej, hvor er det vildt. Prøv at se op ad hønnen nu, de bobler op over lige med de flyver. Ej, hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Ej, det hamrer bare. Ej, hvor er det fuldstændig forrygende vanvittigt. Og vandet løber ind og døder lige den anden vej. Okay, vi lukker lige. Hvor er der meget. Nej. Hvor er det sindssygt. Prøv at se på græsset, mor. Prøv at slappe af. Det har det fint, jo. Hvor er det vildt. Nu regner det bare. Ej, det står der ikke noget der. Altså med gæst, tænk på gæstmugens unger, det er værre for dem. De dør, de er aldrig højt, de er færdige, de har en kugle. Nej, hvor er det vildt. De går der der. Ja, to af dem. En af dem er blevet slået ned. Au, den gule. Hvor er det sindssygt, så det var helt hvidt ude på marken. Jeppe han tager jo rescue-hjelmen på. Og så havde høns. Hvor er det belaster det her? Det er tagrende, der løber over, det bosser over lige der, men...